Hjelmen har alle dage været en god idé. I hvert fald så længe, at menneske har lavet noget, hvor man kan komme til skade med hovedet. Og man kan sige, at igennem mange tusind år, hvor vi har været jægere og samlere, har man måske ikke haft behovet for at beskytte hovedet. Men det øjeblik, at menneske begynder at slås imod hinanden, så kan vi se, at hovedskaderne begynder at være mere systematiske. Man kan se fra slutningen af den danske jægerstenalder, så er vi sådan cirka 7-8.000 år tilbage i tid, at der er der nogle kranier, der har hul i hovedet simpelthen. Vikingehjelmen var forbeholdt kongen og hans jarler og de allerrigeste mænd, der var med i hæren. Så en ganske almindelig soldat, han ville ikke have råd til at have så fin en hjelm. Jeg tænker, at der nok har været en mere simpel form for hjelm, som vi bare ikke har fundet i materialet. Jeg tror helt sikkert, at man har gået med beskyttelse på kroppen som kogt læder. En kogt læderhue, der kan være ret stiv i det, eller at man måske også har brugt nogle træplader eller et eller andet. Altså man har gjort sit for ligesom at beskytte hovedet. Men de der rigtig smukke, flotte hjelme, som vi har fra vikingetiden, vi kun har ganske få af, de har siddet på konger og jarler. Hjelmen har helt klart været en af de ting, man har eftertragtet allermest. Man kan sige, når en vikingekriger går i krig, forbereder sig til togt, så er det vigtigt at have sit grej i orden. Og vikingerne, de var professionelle krigere, det vil sige, at de var blandt de dygtigste i Europa, og de var berygtet for det. Altså jeg plejer at sige, at du tager sådan Navy Seals og kobler det med Pirates of the Caribbean, så har du nogenlunde, hvordan det vil se ud på et vikingskib. Og der er grej altafgørende. Det er det, der gør forskellen på, om du vinder slaget eller taber. Så det har man gået voldsomt meget op i, og man har opgraderet undervejs. Det vil sige, at hvis man startede som bondesøn, der ville prøve lykken ombord på et vikingeskib, så har man måske fået et spyd af ens flådeleder, og så ellers beskyttet sig så godt man kunne med træplader og hvad der ellers kunne komme op. Men efterhånden, som du er på søen og er i krig igennem mange år på togt, så får du sammenstykket dit udstyr. Og der var hjelmen altså eftertragtet, også mere eftertragtet end brynjen. Den kostede en del. På baggrund af en gammel frankisk lov kan man regne sig tilbage, hvad våbenudstyr har kostet. Og hvor en ringbrynje, den koster 12 køer, så kan man se, at en hjelm, den er altså billigere, stadigvæk ret dyr, det er 6 køer. Og når man tænker på, at køer, det har altså været en virkelig stor ressource, så er det jo nærmest en almindelig gårdsbesætning af køer, man skal af med for at få en hjelm. Nogle vikinger har helt klart gået meget op i deres udseende. Det har været en måde at præsentere sig selv på, og man også skabe en identitet. Og man kan jo se på den måde, at deres dragter har været, deres smykker, at de er gået meget op i at præsentere sig selv ordentligt. Og have et særligt image. Men der kan man sige, for krigeren er hjelmen jo et symbol på, at du er en dygtig kriger, der har klaret dig rigtig godt, så du har råd til at bruge en hjelm, når du går i kamp. Så på den måde var det jo et statussymbol i vikingetiden at gå med hjelm. Det er jo svært at sige, hvor rene vikingerne var, fordi vi ved jo ikke præcis, hvor tit de gik i bad, men vi har faktisk et spor i vores egen ugedage. Lørdag betyder laugardagr på norrønt, så der ved vi simpelthen, at om lørdagen, der var det den dag, man gik i bad. Og så kan man sige, gjorde de så det? Ja, det gjorde de, fordi man kan se fra en engelsk kilde, at de vikinger, der var i England, havde slået sig ned der, de var populære blandt kvinderne, fordi de gik tit i bad. Og det var de angelsaksiske mænd ikke specielt glade for. Så de var faktisk kendt for at være mere renlige end i hvert fald englænderne. Spørgsmålet om der er horn på vikingernes hjelme, er jo noget, vi har diskuteret i årtier, fordi i 1800-tallet så fandt man nogle meget fine hjelme med horn i. Og dem troede man var fra vikingetiden. De viste sig at være fra bronzealderen, det vil sige 2.000 år før vikingetiden.
Så ideen om, at de havde horn i hjelmen, var altså en paradehjelm, muligvis brugt af præster eller andet i kultiske sammenhæng i bronzealderen. Så man fik den helt galt i halsen, det her med, at hjelmen kunne have horn. Men senere hen har man faktisk fundet afbildninger af mænd, der danser rundt nøgen med våben og med en hjelm på hovedet, hvor der er horn. Hvis man kigger på, hvad en hornet hjelm kan, så kan du på en eller anden måde vise, at du smelter sammen med dyrenes verden. Det er en eller anden animistisk tilgang til det at gå i krig. Du får måske dyrets styrke i din krop, og det er del af en eller anden religiøs transformation, hvor man tager kraft fra dyrene og gør sig selv til en kriger. Men man tager altså den der hornede hjelm af, når man går i krig. Hjelmen spillede en kæmpe stor rolle med den erhvervsrisiko, der nu var, når man som viking drog i krig. Fordi at det galt jo om at overleve. Der er hele den her historie om Valhalla, man blev kommet op til Odins hal og sad og festede. Men i virkeligheden ville de fleste jo nok gerne overleve og skaffe sig sølv nok til at skabe det liv, man drømmer om. Og hvis du vil hen til det liv, du drømmer om, så skal du overleve. Og i den overlevelseskamp på slagmarken var hjelmen måske lige præcis det, der afgjorde, om du overlevede slaget eller ej.